gurlig gris. Her er min lillebror Gustav. Og det her er mor gris. Og her har vi far gris. Gurlig gris. Nu skal der leges. Hurra! Emilie, kunne du tænke dig at lege udenfor med de andre? Ja, tak. Er der nogen, der vil vise Emilie, hvor vi leger? Ja, fru Gazelle. Gurli og hendes venner leger ude på legepladsen. Sikke en larm, de kan lave. Lad os se, hvem der kan larme mest. Okay, jeg begynder. Squeak, squeak. Det var ret højt. Nu er det Sara Zebras tur. Og Frida Får. Og Herluf Hund. Det var virkelig højt. Min tur. Min tur. Nej. Min tur. Gurli larmer mest. Vil du ikke prøve, Emilie? Jeg ved ikke rigtigt. Prøv nu bare. Okay, jeg prøver. Du godeste, det var højt. Wow. Gør det igen. Emilie er ikke generet længere. Emilie, kunne du tænke dig at være med til at lege min yndlingsleg? Hvad er din yndlingsleg? At hoppe rundt i mudder. Det er også min yndlingsleg. Gurli elsker at hoppe i mudder. Emilie elsker at hoppe i mudder. Det ser sjovt ud. Juppi! Fru Gazelle elsker at hoppe i mudder. Alle elsker at hoppe i mudder. Isvafler! Isvafler! Det er frøken Kanin, issælgeren. Goddag, mor Gris. Goddag, frøken Kanin. 4 isvafler, tak. Tak, frøken Kanin. Gustav, du har jo glemt at lukke døren. Nu er Polly nok flået væk. Bare rolig, Gurli. Jeg er sikker på, at Polly stadig er derinde. Øv, Polly er her ikke. Åh. Vi har mistet Polly. Nu bliver bedstefar og bedstemor meget kede af det. Vi kunne prøve at kigge ud i haven. Se, hvad er det? Hvad er det, mor Gris kan se ude i haven? Det er Polly! Hurra! Men far, hvordan skal vi mund for Polly ned fra træet? Bare rolig, Gurli. Jeg skal nok redde Polly. Kom så, Polly. Kunne du tænke dig en kop te? Åh nej. Polly er fløjet højere op i træet. Åh nej. Forsigtig, far. Pas på, at du ikke falder ned fra træet, ligesom du plejer. Bare rolig, Gurli. Jeg skal nok være forsigtig. Kom så, Polly. Fuglefræ! Hvor skal Gustav nu hen? Gustav har hentet Pollys fuglefrø. Polly elsker at spise fuglefrø. Gustav har fået Polly ned fra træet. Hurra! Hvad er det for en lyd? Far Grises mobiltelefon ringer. Hvad? Hallo? Bedstemor Gris. Hallo, far Gris. Er alle klar? Ja, far Gris. Så kører vi. Gustav har glemt her dinosaurus. Åh, Gustav, du må passe bedre på her dinosaurus. Dinosaurus! Er alle fuldstændig sikre på, at der ikke er noget, vi har glemt? Ja, far Gris. Teddy, jeg har glemt Teddy. Hvor har du lagt Teddy? Jeg tror, den er på køkkenbordet. Gurli, du må altså passe bedre på Teddy. Teddy! Så prøver vi igen. Er alle klar? Ja, far Gris! Vi kører nu! Det er her, de skal spise. Så er vi her. Hurra!
Jeg elsker bare det her sted. Og er så stille og fredeligt. Det er så Zebra, hendes far. Herr Zebra. Han er postbud. Goddag, herr Zebra. Har du noget post med til os? Nej, ikke i dag. Det er min fridag i dag. Nej, vi skal på skovtur. Det skal vi også. Hør her. Skal vi ikke lave en stor frokost? Ja! Yeah. Sikke en dejlig skovtur. Må mig og Gustav ikke godt gå fra bordet og lege lidt med Sara? Jo, Gurli. Sara, jeg har taget Teddy med. Jeg har min abe med. Din saurus. Jeg har en legetøjsmadkurv. Skal vi ikke lege skovtur? Det er ænderne. De dukker altid op, når vi er på skovtur. Wow. Forstørrelsesglasset får Gustavs øjne til at se meget store ud. Nu mangler detektiverne bare et mysterium, der skal løses. Jamen far, hvad er et mysterium? Et mysterium er noget, detektiver er gode til at løse. Som at finde ting, der er blevet væk. Jeg har det. Vi kan finde Gustavs legetøjsdinosaurus. Den bliver bare altid væk. Dinosaurus! Her dinosaurus er ikke blevet væk. Nå. Hvad så med dine briller, far? De bliver også altid væk. Ikke i dag, for jeg har mine briller på. Det er altså snyd. Der er slet ingen mysterier. Skal jeg ikke lave et mysterium til jer? Jo, tak. Far Gris vil lave et mysterium. Godt. Hvad er der på bordet? Den lille fisk, Teddy, en æsketrøl og her dinosaurus. Det er rigtigt. Se nu godt efter og prøv at huske tingene. Den lille fisk, Teddy, æsketrøllen og her dinosaurus. Har I kigget nu? Ja. Okay, så skal I lige gå udenfor et øjeblik. Jeg kalder på jer, når jeg er klar. Jeg synes, det lyder som om far går ovenpå. Og nu lyder det som om, han kommer ned igen. Sådan. Nu må I godt komme ind igen. Der er forsvundet noget fra bordet. Kan I se, hvad det er? Her dinosaurus er der. Den lille fisk, æsketrollen. Men hvem mangler? Teddy! Nemlig! Teddy er væk. Det var flot, Gurli og Gustav. Det var da ikke noget særligt, mor. Vi berømte detektiver. Som sagt, så smider jeg frøene på jorden. Det er en lille fugl, der spiser bedstefars blomsterfrø. Hey, lad mine frø være! Nå, så forstår jeg bedre, mine frø forsvandt. Ned i den lille fugls mave. Nu er der to små fugle, der spiser bedstefar Grises frø. Se! Væk! Hvad er det for en larm? Bedstemor Gris, fuglene spiser alle mine blomsterfrø. Så vi er alle fuglene væk? Det kan der aldrig svare sig. De kommer bare tilbage igen. Se! Vi har brug for et fugleskræmsel. Hvad er et fugleskræmsel? Et fugleskræmsel er en mand af strå, der skræmmer fuglene væk. Det var en god idé, bedstemor Gris. Jeg laver et. Kom alle sammen. Farvel, små fugle. Nu går vi hen og laver et fugleskræmsel. Det her er bedstefar Grises haveskur. Herinde er alt, hvad vi skal bruge til et fugleskræmsel. Først skal vi bruge to pinde og noget snor. Det finder vi. Gurli har fundet nogle pinde, og Gustav har fundet noget snor. Godt. Jeg binder pindene sammen, så danner de kroppen. Bedstemor Gris har fundet noget strå og en gammel sæk. Det er fint. Jeg putter stråene ned i sækken, så har vi et hoved. Nu skal fugleskræmslet bare have tøj på. Her er noget gammelt tøj. Gustav har fundet en kjole. Skøre Gustav, herr fugleskræmsel vil da ikke have kjole på. Gurli har fundet en frakke.
Her er parken. Så er vi her. Mor, hvorfor er alle bladene røde og gule? Fordi det er efterår, Gurli. Om efteråret bliver det koldere, og bladene skifter farver. Det blæser ret meget. Lad os spille bold, så vi kan holde varmen. Min tur. Det var ikke meningen, den skulle den vej. Vinden blæser bolden afsted. Bolden er landet ude i søen. Mon ikke jeg kan nå den med den her pip. Du har den næsten, far. Pas nu på, far Gris. Bare rolig. Jeg har den næsten. Wow. Far, er vandet ikke iskoldt? En lille smule. Vinden har blæst bolden op af søen. Det var heldigt. Ja, det var virkelig heldigt. Nu blæser det endnu mere. Hold på jeres huer. Åh nej, vinden har blæst Gustavs hue af. Bare rolig, Gustav. Far Gris skal nok fange din hue. Skynd dig, far. Se, den er oppe i det lille træ. Jeg må hellere kravle op efter den. Træet kan slet ikke holde til din vægt, far Gris. Jamen, hvordan får vi så fat i Gustavs hue? Se her, jeg ryster bare træet en lille smule. Måske skulle jeg ryste en smule hårdere. Det er tid til at gå hjem, og alle forældrene er kommet. Far og mor, vi har lavet en tidskapsel. Far Gris, vil du ikke hjælpe os med at grave et hul? Jo, selvfølgelig. Far Gris graver et hul til tidskapslen ude i børnehaveklassens have. Sådan. Kan vi grave den op nu? Nej, den skal ligge i jorden i mange år. Men så længe kan jeg slet ikke vente. Gurli, du er ligesom din far var, da han var lille. Er jeg? Ja, jeg kan huske, da jeg var hans lærer. Har du været hans lærer? Ja, jeg har haft alle jeres mødre og fædre, ikke sandt? Jo, fru Marcelle. Da jeres forældre var små, lavede de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde. Vi gravede den ned ved siden af et lille træ. Kan vi grave den op? Ja, jeg tror, vi begravede den herovre. Jeg synes, det var et meget mindre træ. Det er jo meget længe siden. Så træet er blevet noget større siden da. Jeg har fundet noget. Det er vores gamle tidskapsel. Hurra! Jeg glæder mig til at åbne den. Træet til side, børn. Ja, vel, fru Marcelle. Hvad har vi her? En gammel tegneserie. Det var min yndlingstegneserie. Et stykke legetøj. Mit yndlingslegetøj. Musik. Min yndlingsplade. Og en meget gammel gulerod. Det er min. Godt fundet på, mor. Og et videobånd med jeres forældre, da de var små. Hvilken overraskelse er der i den her pyt? Der er ikke noget særligt i den her. Der er altid et eller andet, Gurli. Se godt efter. Der er jo noget. Ja, det er en krabbe. Krabben niver bedstefar Gris i fingeren. Au! Slemme, herr krabbe. Se, Gustav. Herr krabbe går sidelæns. Gustav leger, han er en krabbe. Gurli vil også lege krabbe. Vi er slemme krabber. Niv, niv, niv.
Niv, niv, niv. Hjælp! Der er to slemme krabber, der prøver at nive mig. Niv, niv, niv. Vi er slemme krabber. Niv, niv, niv. Oh, væk, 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 slemme krabber. Gå hjem til jeres klippepytter. Ja. Lad os kigge i nogle flere klippepytter. Hvad kan I se? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hvad mener du, bedste? Hvis man holder en konkylie op til øret, kan man høre havet. Wow. Jeg kan høre havet. Jeg elsker min konkylie. Gustav, kan du også finde en konkylie? Kylie. Det er ikke en konkylie. Gurli har ret. Det er ikke en konkylie. Gustav har fundet et fossil. Aviser skal i den røde kasse, Gustav. Så, nu har vi samlet nok ting. Så lad os tage en tur på genbrugsstationen. Hurra! Afsted! Mor Gris har flaskerne. Gurli har dåserne. Og Gustav har aviserne. Er alle klar? Ja, far Gris! Så afsted! Afsted, afsted til genbrugsstationen. Dåser, flasker, aviser. Afsted, afsted til genbrugsstationen. Det her er fru Kanins genbrugsstation. Så er vi her. Hurra! Hej med jer. Goddag, fru Kanin. Har I nogle ting, der skal genbruges? Ja, vi har. Det var godt. Bare fortsæt. Hvad laver fru Kanin? Hun genbruger alle de gamle rustne biler. Wow. Hvem kan fortælle mig, hvor flaskerne skal hen? I den grønne. Det er rigtigt. Og dåserne skal i den blå. Det var godt, Gurli. Gustav vil genbruge aviserne. Okay, Gustav. Du kan tage dig af aviserne. Sådan. Nu har vi vist genbrugt nok for i dag. Ja. Lad os så køre hjem. Hvor er vores bil henne? Gurlis bil er forsvundet. Pas på! Fru Kanin er ved at genbruge Gurlis bil. Gustav elsker sin båd, der kan trækkes op. Mor, gider du trække min båd op? Din båd behøver ikke at blive trukket op, Gurli. Gurlis båd er en sejlbåd. Det er vinden, der driver den fremad. Jeg kan ikke lide min båd. Den kan slet ikke noget. Det er fordi, der ikke er noget vind i dag. Måske skal den bare have lidt hjælp. Jeg puster og pruster og blæser din lille båd afsted. Hurra! Den sejler virkelig hurtigt. Gurli elsker sin sejlbåd. Her kommer Gurlis ven, Frida Får. Hej alle sammen. Hej, Frida. Vi er i gang med at lege med vores båd. Jeg har min speedbåd med. Skal den trækkes op? Nej, den har batterier. Fridas speedbåd kører på batterier. Sikke en god speedbåd. Undskyld, fru Ann. Der kommer Herluf Hund med bedstefar Hund. Hej alle sammen. Hej, Herluf. Min bedstefar har lavet den her juledamper til mig. Det må jeg sige imponerende. Hvordan virker den? Den er dampdrevet. Man skal bare skubbe på det her håndtag. Wow! Sikke en fantastisk juledamper. Her kommer Karina Kanin med sin mor. Hej alle sammen. Hej Karina. Vi er i gang med at lege med både.
Jeg vil ønske, jeg havde en båd. Karina Kanin har ikke nogen båd. Klokken er et. Det kommer for sent. Som sædvanlig. Hvordan går det med kartoflerne? Det er ikke helt færdigt endnu. Det er bedstemor Gris. Hallo, bedstemor Gris. Vi sidder fast i en trafikprop. Pyt med det. Vi er også lidt forsinket. Bedstefar har overdrevet lidt med kartoflerne. Vi ses om lidt. Staklerne sidder fast i en trafikprop. Jamen, så kan jeg lige nå at hente nogle flere kartofler. Bedstefar Gris. Det her går alt for langsomt. Vi når aldrig frem til bedstefar, bedstemor. Gurli har ret. Vi må prøve en anden vej. Men der er ikke andre hovedveje. Jeg kender en genvej. Farvel, alle sammen. Vi skyder lige en genvej. Hej, hej, Gurli. Hallo, Lykke. Mor Gris skyder genvej for at slippe fra trafikken. Det er en meget ujævn genvej. Det her er sjovt. Er du sikker på det her? Stol på mig. Hej, Anna. Vi skyder lige en genvej. Se, der er hovedvejen igen. Godt gået, mor Gris. Men vi er stadig bag ved Herlof og hans bedstefar. Hej, hej. Velkommen tilbage. Åh, nej. Mor Grises genvej var alligevel ikke så god. Godt. Så er der frokost. Og måske det allervigtigste, kartoflerne er klar. Frokosten er klar, men Gurli og hans familie er ikke kommet endnu. Bedstefar Gris, hallo. Vi er næsten fremme, men trafikken bevæger sig stadig i sneglefart. En meget, meget langsom snegl. Se, Gustav. Der er der en masse mudder. Gurli og Gustav har gummistøvler på. De vil hoppe op og ned i mudderet. Gurli elsker at hoppe op og ned i mudder. Gustav elsker at hoppe op og ned i mudder. Se, verdens allerstørste mudderpøl. Sikke en kæmpe stor mudderpøl. Gustav, I skal i bad. Far Gris, mor Gris, vi har fundet verdens største mudderpøl. Ja, det kan jeg se. Hurtigt, skynd jer ind i bad. Må vi ikke godt lege lidt mere udenfor? Nej, nu skal I bad. Er I ikke blevet søvnige nu, unger? Nej, far Gris. Vi er overhovedet ikke den mindste smule søvnige. Det er muligt, at Gurli og Gustav ikke er søvnige, men det er jeg. Også jeg. Gurli og Gustav skal i bad, inden de kommer i seng. Gurli elsker at plaske. Gustav elsker at plaske. Gurli og Gustav kan begge to godt lide at plaske. Så ikke mere plaskeri. Nu skal I tørre sig i nattøjet. Må vi ikke godt blive lidt længere i badet, hva' mor Gris? Badetiden er forbi. Nu skal I have børstet tænder. Gustav og Gurli skal have børstet tænder, inden de kommer i seng. Okay, så er de vist blevet børstet. I seng med jer? Nej, jeg tror, vores tænder trænger til at blive børstet lidt mere. Når I nu har lagt jer, læser far Gris en historie. Hurra! Klar? Parat? Løb! Jeg kan bare løbe 100 km i timen. Jeg kan løbe 1 million km i timen. Gurli, Frida, hold op med at snakke og løb. Karina Kanin fører. Nej, Gurli og Frida ligger sidst. Kom så, Gurli. Kom så, Karina. Karina Kanin vinder. Og Gurli og Frida kommer til sidst. Vinderen af løbet er Karina Kanin. Hurra! Mange tak. Jeg ville have vundet, hvis ikke du havde snakket til mig, Frida. Så, Gurli. Husk på, det er vigtigere at deltage end at vinde.
Ja, far Gris. Næste disciplin er længdespring. Gustav og Kalle skal se, hvem der kan hoppe længst. Gustav, løb så hurtigt du kan, og hop så langt som du kan. Gustav, klar, parat, start. Gustav hopper så langt han kan. Så er det Kalle Kanins tur. Hvis Kalle ikke løber, kan han heller ikke hoppe så langt. Kalle Kanin, klar, parat, start. Kalle Kanin hopper længere end Gustav. Vinderen er Kalle Kanin. Gustav, husk på, det er altså vigtigt at deltage, end at vinde konkurrencen. Næste disciplin er stafetløb. Hvert barn skal vælge en forældre at løbe med. Gustav har fundet Pedros briller. Skør, Gustav. Her er de. Åh, tak. Pedro, hvorfor går du egentlig med briller? Det er jeg nødt til, for det siger øjenlægen nemlig. Hvad er en øjenlæge? Min far, han er øjenlæge. Han undersøger, om man kan se rigtigt. Hvordan? Kigger han ind i dit hoved? Han laver en synstest. Skal jeg lave en synstest på dig? Ja, det kunne være rigtig sjovt. Okay. Interessant. Luk det ene øje og fortæl mig, hvad du ser. Jeg kan se Gustav. Og luk så begge øjne. Nu kan jeg ikke se noget som helst. Kan jeg ikke se noget som helst? Meget, meget interessant. Jeg tror faktisk, du skal have briller. Åh, skal jeg? Ja. Pedro, vi skal hjem. Farvel, Pedro. Nej. Farvel. Mor Gris, jeg skal have briller. Hvad? Pedro lavede en synstest, og jeg skal have briller, siger han. Jeg er sikker på, at dine øjne har det fint. Nej, mor. Når jeg lukker øjnene, kan jeg ikke se noget som helst. Men der er der ingen, der kan se noget, når de lukker øjnene. Hvad er det for noget med, at du skal have briller? Pedro ved en hel masse om briller. Hans far er nemlig øjenlæge. Okay, Gurli. Vi må hellere få lavet en rigtig synsprøve på dig så. Lad os komme afsted. Gustav, skal du også have en synstest? Nej. Det er bedstefar hun her. Hjælp, vores biler går i stå. Herluf, vi skal ud på en redningsaktion. Jamen. Til undsætning. Til undsætning. Se, der er Herluf og bedstefar hun. Hurra! Bedstefar hun ved alt, hvad der er ved at vide om biler. Er det alvorligt? Nej, I er bare løbet tør for benzin. Hvad skal vi gøre? Jeg har masser af benzin hjemme på tankstationen. Jeg skal nok trække jer. Bedstefar hun trækker familien Grises bil tilbage til tankstationen. Bedstefar hun fylder benzin på bilen. Tak, bedstefar hund. Her kommer Frida for og hendes mor i deres bil. Hej, Gurli. Hej med dig, Frida. Vi løb tør for benzin, men bedstefar hund redder os. Wow, det lyder spændende. Vi ses, Gurli. Ja, ja, vi ses. Åh, nej. Nu ryger al luften ud af dækket. Så må bedstefar hun jo redde os. Ja, han må. Det er bedstefar hund. Aha. Bare rolig, fru Får. Vi er på vej. Til undsætning. Må jeg også komme med? Hop ombord, Gurli. Til undsætning. Til undsætning. Hej, Frida. Nu kommer vi for at redde jer. Hurra. Gurli skal finde noget legetøj til loppemarkedet. Gurli?
Har du fundet noget? Du skal kun vælge én ting. Ja, og så er du med til at betale for et nyt tag. Okay, så vælger jeg Herr Dinosaurus. Herr Dinosaurus er Gustavs yndlingslegetøj. Gurli, du kan da ikke give Herr Dinosaurus væk. Kan jeg ikke? Nej. Pokkers os. Undskyld, Gustav. Dinosaurus. Hvorfor vælger du ikke din gamle æsketrol? Okay. Nu er det din tur, far. Hvad? Vi skal alle sammen give noget til loppemarkedet. Jeg giver den her hat, og Gustav, han vil give sin bold. Hvad skal far så give? Jeg har det. Fjernsynet. Ikke fjernsynet. Nej, det er alt for nyttigt. Nu har jeg det. Fars sure hjemmesko. Nej, de er for sure. Jeg har det. Fars gamle stol. Men den er jo antik. Hvad betyder antik? Antik betyder, at den er gammel og værdifuld. Men du har fundet den i en container, far Gris. Den er værdiløs. Den bliver mange penge værd, når jeg får den repareret. Det har du sagt i flere år, far Gris. Jeg har det. Jeg giver de her dejlige sokker, som bedstemor Gris har strikket. Godt. Jeg kommer for at hente tingene til loppemarkedet. Her er de. Tusind tak. Og vil du ikke have den her gamle stol? Åh, det er meget generøst. Det er første gang, Gustav prøver at svømme. Kan du ikke bare prøve at stikke én fod i vandet? Måske skulle du prøve med den anden fod. Måske skulle Gustav prøve med begge fødder på samme tid. God idé. Det var godt, Gustav. Men du behøver ikke plaske helt så meget. Her kommer Karina Kanin og hendes lillebror Kalle Kanin. Hej, Karina. Hej alle sammen. Kalle, hold fast i den her plade, så kan du øve dig i at sparke med benene. Gustav, vil du også prøve at sparke med benene? Virkelig godt. Men prøv at lade være med at plaske. Store børn plasker ikke. Vi er rigtig gode til at svømme. Når Gustav og Kalle bliver lidt større, kan de nok svømme ligesom os. Tror du ikke, Karina? Jo. Oh. Kalle har en legetøjsvandkande. Hold op, Kalle. Åh, nej. Kalle har tabt sin vandkande ned i bassinet. Desværre, Kalle. Jeg kan ikke nå. Den er alt for langt nede. Mor! Jeg kan ikke svømme under vandet. Selv jeg kan ikke svømme nede under vandet. Er du sød at holde mine briller, mor Gris? Tak, bedstefar. Hvad er det? Wow, der sidder et frygteligt monster på det. Monster! Det er skam ikke et monster. Det er bare en lille snegl. Hvor blev den af? Den har gemt sig i sit hus. Er det der, den bor? Ja, det er det. Se, nu kommer den ud igen. Hej med dig, herr snegl. Bedstefar, har herr snegl en seng inde i sit hus? Nej, Gurli. Hvis jeg var en snegl, ville jeg have en seng og et bord og en stol og et køleskab og også et fjernsyn. Bedstefar, hvad spiser snegl egentlig? Tja, for det meste spiser de mine grøntsager. Hey. Hold så op, din lille bandit.
Bedstefar, mig og Gustav vil gerne lege slemme snegle. Det her kurve kan være jeres sneglehuse. Så, nu ligner I virkelig to slemme snegle. Nu spiser jeg alt bedstefar grises salat. Hold jer væk fra min salat, I slemme snegle. Og når bedstefar gris råber af mig, gemmer jeg mig i mit lille hus. Nu kommer alle Gullis venner. Hej, bedstefar Gris. Hej, Frida. Er I kommet for at lege med Gurli og Gustav? Ja. Jeg aner ikke, hvor de er. Her er kun mig og de to snegle der. Vi er slemme snegle. Vi er slemme snegle. Tada! Mit kontor ligger på øverste etage, så vi skal tage elevatoren. Må jeg trykke på knappen? Jeg tror, det er Gustavs tur. Tryk på den øverste knap, Gustav. Elevatoren kører Gurli, Gustav og far Gris helt op på øverste etage. Wow! Øverste etage, klar til udstigning. Her er far Grises kontor. Hej alle sammen. Goddag, far Gris. Hej med dig, far Gris. Herr Kanin og fru Kat arbejder sammen med far Gris. Jeg har taget nogle ganske særlige gæster med mig i dag. Gurli og Gustav. Sikke en ære. Lad os begynde turen. Herr Kanin, kan vi begynde ved dit bord? Ja, så sandelig vi kan. Mit job handler om tal. Jeg tager et meget vigtigt stykke papir, og så tager jeg et stempel, og så stempler jeg papiret. Wow! Sikke et sjovt job, her Kanin har. Må jeg også prøve at stemple? Selvfølgelig. Jeg finder lige et stykke papir. Her er der noget papir. Nå, måske skulle vi bruge et stykke blankt papir. Værsågod. Gurli synes, det er sjovt at stemple. Jeg kan godt lide her Kanins arbejde. Lad os komme videre. Den næste er fru Kat. Goddag, Gurli og Gustav. Goddag. Nu skal I se. Mit job går ud på at tegne former på computeren. Og så printer jeg formerne ud. Wow! Og her kommer der en til. Tusind tak. Sikke et sjovt job, fru Kat har. Hvad er det? Det er en metaldetektor. Den kan finde begravede skatte. Bedstefar Gris bruger metaldetektoren til at finde begravede skatte. Aha! Metaldetektoren har fundet noget. Lad os grave det op. Det er en lille mønt. En skat? Hurra! Lad os finde noget mere. Aha, vi har fundet noget andet. Det lyder stort. Du godeste. Den her skat er temmelig tung. Åh nej, det er ikke en begravet skat. Det er en gammel rusten indkøbsvogn. Nu kan det være nok med den skattejagt. Hvem vil være med til at bygge et stort sandslot? Nej! Sikke en god idé, bedstemor Gris. Jeg ser lige til båden. Bedstemor Gris hjælper børnene med at bygge et stort sandslot. Og bedstefar Gris ordner noget vigtigt på båden. Det her er skønt. Måske skulle jeg lige lukke øjnene et øjeblik. Bedstemor Gris og børnene laver et stort sandslot. De skal bruge rigtig meget sand. De bruger spandene til at lave tårnene med. Sikke et flot sandslot. Nu skal vi hjem. Hvor er båden henne? Se, bedstemor. Nej. Bedstefar Gris er faldet i søvn, og båden flyder sin vej.
Vi er nødt til at vække bedstefar Gris. Gustav vil ikke have sin regnhat på. Gurli, Gustav! Kom indenfor! Det regner alt for meget udenfor nu. Åh, Gustav, hvor er din regnhat? Gustav er blevet forkølet. Åh, stakkels lille Gustav. Du har det vist ikke for godt. Bare rolig. Jeg ringer til Dr. Bjørn. Ja, det er Dr. Bjørn her. Aha. Læg Gustav i seng. Jeg kommer med det samme. Tusind tak, Dr. Bjørn. Farvel. Skal Gustav så på hospitalet og have noget medicin? Nej, Gustav skal bare gå i seng. Åh, så Gustav er altså ikke sådan ligesom rigtig syg? Det der er da ulækkert. Stakkels Gustav. Vi må hellere få dig i seng. Gustav, du må nok hellere blive liggende i sengen. Nej. Gustav har ikke lyst til at ligge i sengen. Gustav, du skal blive liggende i sengen, indtil du er rask. Hvorfor? Fordi du skal holde dig varm. Hvorfor? Det er fordi Dr. Bjørn siger det. Goddag. Hvor er min patient? Luk munden op og sig ah. Gustav er lidt bange. Gurli, du er jo stor og modig. Kan du vise Gustav, hvordan man siger ah? Selvfølgelig. Gustav er blevet forkølet. Skal han så have medicin? Nej, men han må godt få noget varm mælk ved sengetid, så han kan falde i søvn. Ballonen stiger højt op på himlen. Hvor blev himlen af? Bare rolig, Gurli. Vi flyver bare igennem en sky. Nej. Wow, nu er himlen der igen. Hurra! Luftballon, luftballon, stor og rund, en flot facon. Husene er så små, himlen den er himmelblå. Se, Teddy, vi er virkelig højt oppe. Gurli, pas på, du ikke taber. Teddy, jeg har tabt Teddy. Bare rolig, Gurli. Vi skal nok redde ham. Hold godt fast, alle sammen. Så går vi ned. Fru Kanin får ballonen til at flyve nedad, så de kan redde Teddy. Jeg kan ikke se Teddy nogen steder. Der er han. Teddy sidder fast i et træ. Måske kan jeg få fat i Teddy med det her anker. Rolig. Rolig. Sådan. Far Gris har reddet Teddy. Teddy! Hurra! Åh nej, der er ingen, der holder øje med, hvor ballonen flyver hen. Pas på! Træ ret forud! Åh, hold fast! Først sad Teddy fast i et træ, og nu er det os, der sidder fast i et træ. Far Gris, ved du, hvor vi er? Vi er faret vild, er vi ikke? Jo. Se dernede! Det er bedstefars og bedstemors hus. Ja, vi er landet i bedstefar Grises have. Tænkte det nok. Ohoj, dernede! Bedstefar Gris og bedstemor Gris! Jamen, du godeste! Ohoj, der, fru Kanin! Hjælp! Tak. Bedstefar, vi kan ikke komme ned. Bare rolig, jeg har en stige. Hurra! Her er din gave, Gustav. Din saus! Jeg vidste bare, det ville være en eller anden dinosaurus-tinges. Tryk den på maven. Den er uhyggelig. Gustav, jeg har lavet et fødselsdagskort til dig. Kan du gætte, hvad det er, der er på billedet? Gustav kan ikke gætte det. Jeg ville have malet en blomst til dig. Gustav bryder sig ikke om blomster.
Men så endte det alligevel med, at jeg malede en... Dinosaurus! Det er et flot billede, Gurli. Ja, jeg er ret god til at male. Nå, nu skal vi et ganske særligt sted hen. En fødselsdagsoverraskelse. Juppi! Kom så! Hvor skal vi egentlig hen? Vent og se. Familien Gris skal køre hen til Gustavs fødselsdagsoverraskelse. Skal vi cirkus, far Gris? Nej, men det er noget, der er lige så godt. Skal vi i biografen? Nej, det er meget bedre. Jeg kan ikke gætte det. Kan vide, hvor de skal hen? Så er vi her. Familien Gris er nået frem til museet. Hvad skal vi på museet? Kom så, så skal I se. Kan vide, hvad Gustavs fødselsdagsoverraskelse går ud på? Gustav? Hvad er det bedste, du ved i hele verden? Dinosaurus! Dinosaurus! Gustavs fødselsdagsoverraskelse er et besøg på museets dinosaurusrum. Skal vi nu se på dinosaurer igen? Frida, kunne I tænke jer at komme ind og få et stykke frugtkage? Mor Gris har to stykker kage til Gurli og Frida. Mor, Frida har fået en fantasiven. Han hedder Leo Løve. Aha, kan han også godt lide frugtkage? Wow, Leo elsker frugtkage. Hold nu op, Gurli. Det der var ikke Leo. Det var jo dig. Leo kan bedst lide chokoladekage. Jeg har ikke noget chokoladekage. Hvad siger han til frugtkage? Han vil godt prøve et lille stykke. Mor Gris giver Fridas fantasiven noget kage. Gustav leger med herr Dinosaurus. Dinosaurus. Gustav, du sidder oven på Leo. Gustav ved ikke, at Frida har en fantasiven. Leo Løve siger, at han ikke kan spise sin kage. Så Gustav må godt få den. Skal vi ikke lege ovenpå nu? Jo, vi kan gå op og klæde os ud. Det var Leo, jeg spurgte. Leo siger, at han elsker at klæde sig ud. Godt. Kom så, Leo. Gurli og Frida vil klæde sig ud. Gurli vil være en fe. Som tak får du et ønske. Jeg ønsker mig at være dronning Frida. Og Leo Løve, han skal være hofnar. Han vil da ikke være hofnar. Han vil være konge. Her kommer far Gris. Mor Gris siger, at vi har fået en meget speciel gæst. Det er jo bare Frida, far Gris. Er du sikker på, at der ikke er andre, Gurli? Okay. Hurra! Nu kan vi begynde at male. Altså, Gustav. Store børn stikker da ikke fingrene ned i malingen. Gustav elsker at male med fingrene. Gurli elsker at male med fingrene. Virkelig flot. Må jeg få en kartoffel, mor Gris? De er altså ikke færdige endnu, far Gris. Er du sulten, far Gris? Jeg har ikke tænkt mig at spise den. Se her. Hvad er det, far Gris vil? Er der nogen, der ved, hvad det her er? En blomst. Flot, far Gris. Jeg elskede at male, da jeg var en ung gris. Hvor er mit gamle malergrej? Far Gris, hvorfor har du dog den der sjove hat på? Det her er en baskerhue. Den er rigtig god, når man skal male billeder. Nå, hvad skal jeg male? God idé, Gustav. Jeg vil male det gamle kirsebærtræ. Hvad er det? Det er et staffeli, Gurli. Det holder mit lærred. Hvad er et lærred, far? Det er sådan en slags papir, man bruger til malerier.
Er det tandpasta? Nej, Gurli. Det er speciel maling til voksne kunstnere. Sådan. Hvilken farve skal vi begynde med? Rød, tak. Hvorfor rød, Gurli? Fordi rød er min yndlingsfarve. Wow! Et legetøjstog. Det er ikke et legetøjstog. Det er Gertrud. Hun er en miniatyrlokomotiv. Men skal hun ikke have nogen togskinner at køre på? Nej, nej. Jeg har udstyret Gertrud med almindelige hjul, så hun kan køre lige derhen, hvor hun har lyst til. Bedstefar, må vi køre med Gertrud? Hop ombord! Fuld dam fremad! Farvel, bedstemor! Vi ses om lidt! Gurli og Gusto er vilde med bedstefars lille tog. Bedstefars tog siger fut, fut, fut. Fut, fut, fut. Fut, fut, fut. Bedstefars tog siger fut, fut, fut. Hele dagen lang. Og grisene på toget siger øf, øf, øf. Øf, øf, øf. Øf, øf, øf. Grisene på toget siger øf, øf, øf. Hele dagen lang. Her kommer bedstefar hund og Herluf hund. Hej, hej. Hej, Herluf. Nej, I er ude at køre med legetøjstog. Legetøj? Gertrud er ikke legetøj. Hvordan har din sæbekassebil det? Sæbekassebil? Mit redningskøretøj er skam ikke nogen sæbekassebil. Bedstefar, må jeg ikke godt prøve toget? Det må du selv om, Herluf, hvis du hellere vil lege med tog i stedet for. Tak, bedstefar. Vi ses senere. Fru Kanin kører skolebussen. Og til venstre kan I se nogle bakker med træer. Hej alle sammen. Hej, Gurli. Alle Gurlis venner er med skolebussen. Må vi også prøve toget? Gurli og hendes familie er nået frem til onkel og tantes hus. Hej. Goddag alle sammen. Hej, Gurli og Gustav. Det her er Clara, Gurlis og Gustavs store kusine. Men hvor er den lille baby? Her er den lille nye baby. No. Den nye kusine er en lille babygris. Hvor er hun nuttet? Er det en pigebaby? Nej, det er en dreng. Jeg ville ønske, det var en pige. Også mig. Gustav er glad for, at babyen er en dreng. Din saurus. Jeg tror, babyen er for lille til at lege med dinosaurer. Gustav, babyen vil altså ikke lege med dig. Han vil meget hellere lege med mig. Gurli, babyen er alt for lille til at spille bold. Men hvis han hverken kan lege med dinosaurusser eller bolde, hvad kan han så? Han kan spise og sove. Og så det der altså. Tante Gris, må jeg godt prøve at holde babyen? Ja, hvis du er meget forsigtig, må du godt holde Alexander. Alexander? Ja, det hedder han. Lille Alexander. Sikke et stort navn til sådan en lille gris. Han er meget sød, selvom han er en dreng. Hvad er det for en lugt? Måske trænger Alexander til at blive skiftet. Hvor er det ulækkert. Gurli, da du var lille, gik du også med blæ. Vel gjorde jeg ej. Mor, må jeg lege med Gurli og Gustav ude i haven? Ja. Jeg havde helt glemt, hvor skønt det er at cykle. Jeg havde helt glemt, hvor surt det er at cykle op ad bakke. Bakken er temmelig stejl. Jeg kan ikke lide at cykle op ad bakke. Men se lige den smukke udsigt. Hold da op. Det her er hårdt arbejde. Mor Gris, du hjælper jo slet ikke. Undskyld, far Gris. Jeg sad lige og nød udsigten. Gurli og hendes familie er nået op på toppen af bakken. Alle Gurlis venner er deroppe. Hej, Gurli. Hej. Vi skal køre om kap på vores cykler. Vil du være med til at køre om kap, Gurli? Okay, men så skal det bare gå ned ad bakke. Okay.
Gurli og hendes venner skal køre om kap ned ad bakken. Er alle parat? Ja, det er. I skal køre, når jeg trutter i hornet. Sådan her. Pedro begynder at køre for tidligt. Stop, Pedro! Løbet er ikke begyndt endnu. Undskyld, herre gris. Jeg vil bare lige demonstrere, at hornet siger sådan her. Stop! Undskyld, Pedro. Denne her gang var det min skyld. Næste gang jeg trutter i hornet, skal I køre. Sagde han ikke køre? Det tror jeg nok. Køre, køre! Kom nu, Gurli. Men far gris, du har jo ikke truttet i hornet endnu. Herluf hund ligger i spidsen. Vent på mig. Ui! Jeg vandt! Godt, Gurli. Ja, jeg er super god til at cykle ned ad bakke. Må vi komme ind? Nej, det her er et drengeslot. Kun for drenge. Men jeg elsker slotte. Slotte er ikke nær så gode som træhytter. Kom så, piger. Jeg er slottets konge. Sådan et slot skal der have et flag. Wow, de har også et flag. Vi behøver ikke noget dumt flag. Nu kommer bedstemor Gris. Hej, piger. Sig mig, mangler I noget? Ja, et flag! Og det skal være meget flottere end drengenes flag. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Jeg er slottets konge. Hoho, et slot skal da også have en telefon. Hold den her. Hvis I holder snoren helt udstrakt, kan I snakke med drengene. Vi har ikke lyst til at snakke med drenge. Vi har ikke lyst til at snakke med piger. Bedstemor Gris har fundet et flag til pigernes træhytte. Den her kjole er perfekt som flag. Tusind tak, bedste. Det er ikke så flot som drengenes flag. Jeg ville ønske, vi sad inde i slottet. Feprinsesser bor altid i slottet. Altså, hvis jeg var en feprinsesse, så ville jeg helst bo i en træhytte. Må vi ikke godt komme over til jer? Hvad? Jo, men kun hvis I siger, slottet er bedst. Det er bedst! Jeg bliver altså her i min træhytte. Jeg elsker det her slot. Åh nej, det begynder at regne, og slottet har ikke noget tag. Post! Gurli og Gustav elsker, når der kommer post. Vi har fået to breve. Det her er til far Gris. Hvor spændende! Kære herr Gris, vær rar at betale din telefonregning. Oh. Hvad en regning? Det lyder altså som noget kedeligt. Regninger er meget kedelige. Mor, er det andet brev til dig? Nej, det her er til Gurli og Gustav. Wow, et brev til mig og Gustav. Velkommen til min fødselsdagsfest. Kærligst, Sara Zebra. Sara Zebra har inviteret Gurli og Gustav med til sin fødselsdagsfest. Juppi! I må hellere skrive til Sara og fortælle hende, at I gerne vil komme til hendes fødselsdagsfest. Vil du hjælpe os med at skrive, mor Gris? Selvfølgelig. Gurli og Gustav skal skrive et svarbrev til Sara. Hvad synes I, der skal stå? Kære Sara. Kære Sara. Så ved jeg ikke, hvad der skal stå mere. Hvad med? Vi vil meget gerne komme til din fødselsdag. Venlig hilsen, Gurli og Gustav. Hvad for en farve konvolut synes I, vi skal bruge? Den røde konvolut. Frøken Sara Zebra. Og så til sidst, frimærket. Brevet er klar til at blive sendt. Her er postkassen. Og her kommer Herluf, Frida, Pedro, Karina og Emilie. De skal alle sammen poste et brev. Og her kommer Gurli med sit brev. Sådan. Hvad sker der så nu? Hej alle sammen. Hej Gurli. Har du fået mit brev om min fødselsdagsfest? Ja, og jeg har også skrevet et svar til dig. Åh, det var godt. Du godeste. Der har godt nok mange breve i dag. Og det her brev er mit.
Det er meget, meget, meget vigtigt. Far Gris trækker kukkuret op. Så. Far Gris stiller uret, så det passer. Klokken er næsten 9. Far Gris, kan vi godt se kukkeren nu? I kan se kukkeren lige om lidt. Hvordan ser den egentlig ud, Far Gris? Lad mig nu se. Den bevæger hovedet sådan her. Og den basker med vingerne sådan her. Og så siger den... Kuk, kuk. Du er godt nok en meget støjende lille kukker, Gustav. Se, nu sker der vist et eller andet. Wow. Altså, Gustav, nu så du slet ikke kukkeren. Kukkeren var helt fantastisk. Den sagde, kuk-kuk, og du så det slet ikke. Hyt med det, Gustav. Du kan se kukkeren næste gang. Men du er nødt til at vente. Kukkeren kommer kun ud én gang i timen. Det er altså kedeligt at vente. Kom, Gustav. Vi går udenfor og leger. Gustav har ikke lyst til at lege udenfor. Han vil hellere vente på at se kukkeren. Klokken er lige ved at være 10. Gustav har ventet på kukkeren i næsten en time. Gustav, kom og leg. Her dinosaurus vil også gerne lege. Nu! Gustav glemte at se på kukkeren igen. Hyt med det, Gustav. Hvorfor går I ikke ud og leger i haven? Her er Frida Får, Karina Kanin, Herluf Hund, Sara Zebra, Karen Kat, Emilie Elefant og Pedro Pony. Gullis venner er ret gode til at stå på skøjter. Gulli vil også gerne skøjte. Wow! Hej alle sammen. Hej, Gulli. Er det første gang, du står på skøjter? Ja. Skal jeg lære dig, hvordan man gør? Nej, ellers tak, Frida. Jeg er sikker på, at jeg sagtens kan selv. Okay, men så prøv. Det her er jo helt umuligt. Jeg gider ikke stå på skøjter. Aldrig mere. Op med trynen, Gurli. Alle falder en gang imellem, når de står på skøjter. Det gør jeg også nogle gange. Se selv. Upsedasse. Skøjer, far Gris. Gustav, har du lyst til at skøjte? Nej! Gustav har aldrig prøvet at stå på skøjter, så han er lidt bekymret. Jeg skal nok se efter Gustav, mens du lærer Gurli at stå på skøjter. Det er ikke så svært, Gurli. Bare skub med fødderne og glid. Skub, skub, glid. Prøv. Skub, skub, glid. Skub, skub, glid. Det her er da nemt nok. Nu kan jeg vist godt selv, mor Gris. Skub, skub, glid. Skub, skub, glid. Godt gået, Gurli. Se lige mig. Jeg kan skøjte. Gurli klarer det rigtig fint. Ja, jeg er en virkelig god lærer. Sæt farten ned, Gurli. Du støder bare ind i nogen. Bare rolig, mor. Jeg er super sej til at skøjte. Åh, hvor sidder bremserne? Åh nej, jeg har glemt at lære Gurli, hvordan man bremser. Åh, jeg kan ikke standse. Pas på. Mor Gris har lært dig at skøjte, men jeg har lært dig at falde. Ja, jeg er rigtig god til at falde. Gustav, vil du ikke også godt prøve at skøjte? Nej! Kom nu, Gustav. Det er sjovt. Jeg kan lære dig det. Først skal du prøve at... Gustav, kom tilbage. Jeg er jo ved at lære dig at stå på skøjter. Sikke en overraskelse. Gustav er rigtig god til at stå på skøjter. Wow! Se lige, Gustav! Wow! Gulle og Gustav kan ikke se hinanden.
Gurli og Gustav elsker at lege i det høje græs. Far Gris skal til at sidde og hygge sig med sin avis. Det er den perfekte dag til at lave ingenting. Far Gris elsker at lave ingenting. Jamen du godeste far Gris, jeg er bange for, at vi har glemt at passe vores have. Hvad mener du, mor Gris? Græsset, det trænger til at blive slået. Åh, jeg kan godt lide det. Det er sådan lidt vildt og naturagtigt. Mor Gris, far Gris, kom med hen og lege det høje græs. Det er sjovt. Okay, vi kan alle sammen lege med den prikkede bold. Åh, hvor blev den af? Bolden er blevet væk i det høje græs. Nu finder vi den aldrig igen. Måske er det på tide at få slået græs. Ja, far Gris. Jeg henter plæneklipperen. Jeg er sikker på, at den er her et eller andet sted. Ah, her er den. Far Gris har fundet plæneklipperen. Den er ved at være lidt rusten. Sluder. Den får slået græsset på et øjeblik. Jo, den er vist blevet lidt rusten. Måske skulle jeg ringe til bedstefar Gris og høre, om vi må låne hans plæneklipper. Der er der ingen grund til at forstyrre bedstefar. Jeg må bare skubbe lidt hår. Far Grises plæneklipper er ikke særlig god. Jeg har det. Vi ringer til bedstefar. Hallo, det er bedstefar Gris. Hej, bedstefar Gris. Vil du hjælpe os med at slå noget meget højt græs? Selvfølgelig. Jeg kommer med det samme. Farvel. Jeg tror, det her er et job for Betty. Gurli og Gustav er hos tandlægen. De venter på at komme til. Det er kedeligt at vente. Det her blad er meget interessant. Det handler udelukkende om kartofler. Gurli, Gustav, så vil tandlægen gerne se jer. Hurra! Her er tandlægen Dr. Elefant. Goddag, Gurli. Har du børstet dine tænder? Ja, Dr. Elefant. Godt. Nå, hvem er først? Det er jeg, for jeg er en stor pige. Se godt efter, Gustav. Sæt dig bare op i stolen. Hold godt fast. Luk munden op, tak. Lidt mere, tak. Nå, lad os så se. Dr. Elefant bruger et lille spejl til at se på Gullis tænder. Jeg håber ikke, du har spist alt for meget slik, Gurli. Det er svært at sige noget, når man ligger med åben mund. Så, det var det. Sikke nogle flotte, rene tænder. Det har hun efter mig. Skal jeg så drikke det her lyserøde stads nu? Ja, men du skal ikke synke, Gurli. Spyt det ud. Gustav, nu er det din tur. Nej. Gustav har ikke lyst til, at det skal være hans tur. Gustav, du må godt sidde med her dinosaurus, mens tandlægen ser på dine tænder. Din saulus. Glæder mig at møde dem her dinosaurus. Det er ikke en rigtig dinosaurus. Den er lavet af plastik. Hold fast. Du klarede det rigtig flot, Gustav. Nå, er du sød at vise mig dine tænder? Fru Kanin skal køre bussen. Fuld fart fremad. Vi ses. Stille. Hør efter, børn. I dag skal vi en tur op i bjergene. Hurra! Har alle deres madkasser? Ja, fru Gazelle. Fru Gazelle, må vi ikke godt spise vores frokost nu? Gurli, vi spiser frokost, når vi er nået op i bjergene. Gurli, hvad har du fået med i din madkasse? Et rødt æble. Jeg har et grønt æble. Skal vi bytte æbler? Okay. Gurli, Frida, hvad laver I? Frida sagde, at jeg skulle åbne min madkasse. Gurli sagde, at vi skulle bytte æbler. Pyt med det. Men gem nu lidt mad til frokosten. Ja, fru Gazelle. Bussen er nået frem til bjergene.
bjergvejen er meget stejl. Kom så, Bus. Du kan jo godt. Kom så, Bus. Gurli og hendes venner står på toppen af bjerget. Prøv at se den udsigt. Wow! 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 Hvem sagde det? Det var dit ekko. Hvad er et ekko? Et ekko er en lyd, man hører, når man taler kraftigt i bjergene. Sådan her. Jodaleo! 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 Det er blevet morgen, og Gurli og Gustav skal hjem til Karina Kanin og lege. Mor Gris kan køre, så kigger jeg på kortet. Er du sikker, far Gris? Vi farer altid vild, når det er dig, der sidder med kortet. Vi farer ikke vild. Okay. Er I alle sammen klar? Ja, mor Gris. Lad os så køre. Gurli og Gustav glæder sig rigtig meget. Det er første gang, de skal besøge Karina Kanin. Far Gris, er vi der snart? Ifølge kortet, så skulle Karinas hus ligge på den næste bakke. Jeg forstår det ikke. Det skulle være her, familien Kanin bor. Vi må være faret vild. Der er kun det her gulerodsbed. Kan jeg vide, hvor familien Kanins hus er? Hej alle sammen! Karina! Skal vi ikke lege inde på mit værelse? Dit værelse? Men hvor er jeres hus? Gurli kan ikke se noget hus nogen steder. Bakken er vores hus. Vi bor under jorden. Kom med og se. Vi ses senere. Vi ses, far Gris. Kom ind. Vi har ikke trapper. Vi har tunneler. Wow. Karinas hus ligner slet ikke Gurlis. Det her er mit værelse. Wow. Du har en seng og et vindue. Og en legekasse, helt ligesom os. Selvfølgelig. Jeg kan godt lide dit hus. Jeg ville ønske, jeg var en kanin. Okay. Nå, men skal jeg så lære jer, hvordan man er en kanin? Okay. Allerførst skal I rynke på næsen og pive. Sådan her. Piu, piu. Piu, piu. Det var godt, Gurli kanin og Gustav kanin. Gurli, hvilke interessante ting kan du se? Kun træer og træer og masser af kedelige træer. Åh, Gurli, du gør dig vist ikke rigtig umage. Okay, jeg ser rigtig godt efter, og jeg kan stadig ikke se noget som helst. Åh, hvad er det? Gurli har fundet nogle fodspor. Hvad er det for nogle fodspor? Dinosaurus. Åh, Gustav, det er ikke dinosaurus fodspor. Skal vi ikke følge fodsporene og se, hvem der har lavet dem? Jo! Shh. Vi skal være meget stille, så vi ikke skræmmer nogen væk. Ja, mor Gris. Gustav. Shh. Gurli og Gustav følger fodsporene. Se! Fodsporene er lavet af en lille fugl. Den flyver op i et træ. Hvor? Her, Gurli. Prøv at se i kikkerten. Kigger den for alting til at se større ud? Jeg kan se 1, 2, 3 fugleunger. Åh, kan vide, hvad de spiser? De spiser orme. Det er ulækkert. Gustav har fundet nogle flere fodspor. Se, sikke nogle små fodspor. Det er myrer, der har lavet de fodspor. De samler blade, som de kan spise. Skal de så have salat til frokost? Ja. Frokost. Frem med madkurven. Madkurven. Far Gris, du har glemt madkurven i bilen, ikke også? Jo. Men det er ikke noget problem. Vi går bare tilbage til bilen og spiser. Men i hvilken retning er bilen? Det kan vi se på kortet. Denne vej. Hvem har sat det træ der? Det er ikke på kortet. Far Gris, vi er faret vild, er vi ikke? Jo.
Hvor er bedstemor Gris? Hej, mine kære små. Det er bedstemor Gris' stemme. Men hvor er hun? Bedstemor Gris! Jeg er her. Bedstemor Gris! Bedstemor Gris! Hvorfor er bedstemor Gris deroppe? Vi er ved at rydde op på loftet. Hvad er loftet? Det er der, vi har alle vores gamle ting. Ligesom dig, bedstefar Gris. Ja, og ting, der er endnu ældre end mig. Må vi være med? Okay. Bedstefar og bedstemors loft ligger øverst oppe under taget. Det der er lemmen op til loftet. Hvordan kommer vi derop? Jeg kan et rigtig godt trick. Goddag, kære børn. Det er bedstemor. Kom herop. Det her er vores loft. Wow. Det er helt fyldt. Ja, det er fyldt med gammel skrammel. Gurli og Gustav er kommet for at hjælpe os med at smide nogle ting ud. Fint. Vi kan begynde med at smide den her æske ud. Ikke den æske. Har vi virkelig brug for den? Det er mit flaskeskib. Og den her? Det er mit andet flaskeskib. Og de her? Det er mine andre flaskeskibe. Jeg skal bruge dem alle sammen. Men vi er da nødt til at smide et eller andet ud. Hvad med den her æske? Nej, ikke mine hatte. Nej. Vi kan ikke finde noget at smide ud. Jeg har det. Vi kan lade Gurli og Gustav bestemme. Okay. Vi kunne starte med den her gamle kasse. Nej, ikke den! Det er ikke en hvilken som helst gammel kasse. Det er en gramofon. Far Gris laver aftensmad. Gurli, Gustav, så er der mad. Det er spaghetti. Hvad er der i vejen, Gurli? Gurli og Frida har været op og skændes i dag. Men jeg savner faktisk Frida en lille smule. Jeg ringer lige til Frida. Hallo, fru Gris. Hallo, må Gurli snakke med Frida? Hej med dig, Frida. Hej, Gurli. Vi kan godt blive gode venner, hvis bare du siger undskyld. Du må undskylde, at jeg sagde, du snød. Selvom du rent faktisk snød. Nå, men jeg er ked, at du nogensinde har været min bedste ven. Det er lige meget, mor. Jeg kan sagtens finde mig en ny bedste ven. Det er en dejlig sommerdag. Alle børnene er ude at lege på legepladsen. Halefunden leger på karusellen med sin bedste ven, Pedro Pony. Gustav vipper med sin bedste ven, Kalle Kanin. Vippe! Vippe! Frida Får sidder på gyngen. Alene. Gurli spiller minigolf. Alene. Her er Emilie Elefant. Må jeg også prøve? Ja. Emilie, Frida Får er faktisk ikke mere min bedste ven. Så nu kan du være min bedste ven. Men min bedste ven er Karen Kat. Miau. Ui. Sara, hvis du vil, så må du godt være min bedste ven. Men min bedste ven, det er Carina Kanin. Ui. Mor Gris bruger computeren til at købe et skab på nettet. Aha. Hvad for net skal vi købe? Må vi ikke nok få det der, mor Gris? Det ser helt perfekt ud. Mor Gris køber legetøjskabet. Tillykke. Det er skabet bestilt. Og færdig. Det er i morgen, og postbudet her Zebra har en stor pakke med. Post! Jeg har en pakke til frøken Gurli Gris og herr Gustav Gris. Hvad er det for noget? Det er et legetøjskab. Jeg synes, det ser lidt flat ud. Ja, man skal selv samle det. Nå. Bare rolig, Gurli. Det skal din mor og far som en nok finde ud af. Farvel. Farvel. Farvel.
Hvad skal vi nu gøre? Nu samler vi jeres legetøjskab. Ja! Yeah! Det er mystisk. Der er ikke nogen vejledning. Måske er det så nemt at bygge, at der ikke er brug for en vejledning. Mor, kan vi så ikke hjælpe? Jo, først skal jeg bruge en hylde. Her er der en grøn hylde. Tusind tak, Gurli. Og nu skal jeg bruge fire ben. En, to, tre, fire. Fire blå ben, mor Gris. Tak for det. Vi skal nok få samlet det skab. Her er der en rød dør, mor Gris. Tusind tak, far Gris. Sådan. Færdig. Godt klaret, mor Gris. Det er altså ret lille. Hvordan skal vi kunne få legetøjet derind? Det er godt nok ikke så stort. Åh, Gustav har fundet en anden del. Åh, måske er det en ekstra hylde. Det er her, vi skal bo. Prøv lige at tage en dyb indånding, børn. Glimrende indånding. Lad os så få slået teltene op. Gurli og hendes venner slår deres telte op. Børn, I skal alle sammen finde en, I kan sove i telt sammen med. Frida, skal vi to ikke sove sammen? Jeg har lovet at sove sammen med Sara. Undskyld, Frida, men jeg har lovet at sove sammen med Karina. Karina, du sagde, du ville sove sammen med mig. Nå ja. Emilie, hvem skal du sove sammen med? Sara. Okay. Godt. Så kan du godt sove sammen med mig. Okay. Godt. Vi skal have noget brænde, så vi kan lave et lejrbål. Vi finder brænde. Mig og Pedro vil også gerne finde brænde. Oho. I kan alle sammen finde brænde. Gurli og hendes venner samler brænde til lejrbål. Glimrende. Det er blevet mørkt. Gurli og hendes venner sidder rundt om lejrbålet. Børn, skal vi ikke synge en sang? Ja! Yeah. Hvad med bing-bang-sangen, fru Gazelle? Jeg ved ikke rigtigt. Sød fru Gazelle, syng bing-bang-sangen. Lad gå. En god melodi. Hør, vi synger en sang. Med et bing og et bu og et bang. Bang, bing, bu. Bing, bang, bing. Bing, bang, biggity-boggity-bu. Bang, bing, bu. Bing, bang, bing. Bing, bang, biggity-boggity-bu. Gurli, ring med klokken. Ja, vel, kaptajn farmand. Jeg er altså lidt sulten. Det er jeg også. Bedstefar har lagt en madkurv nede i kabyssen. Hvad er kabyssen? Kabyssen er køkkenet i en båd. Følg mig. Gurli og Gustav går ned i båden. Wow! Det er godt nok et lille køkken. Hvor er maden henne? Det mest sandsynlige sted er her. Det der er ikke en madkurv. Nå, men så må det være her. Og det der er heller ikke en madkurv. Alting står de forkerte steder i det her køkken. Wow, et fjernsyn. Far Gris kan ikke finde madkurven. Det er umuligt. Hvis det her var mit køkken, ville madkurven være her. Godt tænkt, Gurli. Gurli har fundet madkurven. Lækkert. Det er enderne. Goddag, fru Ann. Kunne du tænke dig noget brød? Gurli og Gustav giver enderne brød. Pas på, der er siv forude. Bare rolig. Bedstefars båd kan sagtens sejle igennem dem. Sidder vi fast? Nej, vi bakker bare. Sidder vi fast nu? Ja. Nej. Bedstefars båd sidder fast i sivene. Jeg giver den bare et lille skub. Vær nu forsigtig, far Gris. Jeg ved, hvad jeg gør. Når jeg siger nu, starter I motoren. Ja, vel, kaptajn far Gris. Nu!
Far Gris har skubbet båden fri af sivene. Hurra! Mor Gris prøver kontakten, men lyset bliver ikke tændt. Det er vist en strømafbrydelse. Hvad er en strømafbrydelse? En strømafbrydelse, det er, når der ikke er noget elektricitet. Hvad er elektricitet? Elektricitet er det, der får alting i vores hus til at virke. Kommer elektriciteten tilbage igen, far Gris? Ja, men i mellemtiden må vi finde en lygte. Jeg tror, der er en lygte nede i kælderen. Okay, så henter jeg den. Tror du, du kan klare det, far Gris? Jeg klarer mig fint. Jeg er god til at se i mørket. Hvem satte den der? Oh. Far Gris, er du okay? Ja, det er bare lidt mørkt hernede. Åh, nu ved jeg det. Jeg tror, lommelygten er i køkkenet. Aha. Mor Gris har fundet lygten. Må jeg holde lygten, mor Gris? Okay. Gustav, se lige mig. Gurli laver et sjovt ansigt. Bare rolig, Gustav. Det er bare Gurli. Oh, vi må hellere fortælle far, at vi har fundet lygten. Far Gris er stadig i kælderen på udkig efter lygten. Jeg er sikker på, at den er her et sted. Far, vi har fundet lygten. Heldigvis var den ude i køkkenet hele tiden. Hvor er det heldigt. Nu skal vi bare vente, til elektriciteten kommer tilbage. Hvor længe vil det tage? Helt præcis. Jeg vil sige helt præcis lang tid. Men Gustav og jeg vil rigtig gerne ind og danse. Gustav smider bolden så højt op, han kan, og griber den igen. Det kan jeg bare også gøre. Au. Kurle greb ikke bolden. Det her er en dum leg. Her kommer Gurlis bedste ven, Frida Får. Frida har to tennisketchere. Hej, Gurli. Hej med dig, Frida. Lad os spille tennis. Ja, det lyder sjovt. Til dig, Frida. Oh. Frida ramte ikke bolden. Gurli ramte ikke bolden. Gurli og Frida kan lide at spille tennis, men Gustav føler sig lidt udenfor. Undskyld, Gustav. Du kan altså ikke være med til tennis. Vi har jo kun to ketchere. Jeg ved det. Gustav kan være boldhenter. Ja, det er et meget vigtigt job. Gustav skal være boldhenter. Han skal hente bolden, når den ryger for langt væk. Til dig, Frida. Forbier. Boldhenter. Mange tak, boldhenter. Boldhenter. Mange tak, boldhenter. Nej. Gustav kan ikke lide den her leg. Gustav, hvorfor er du klædt ud i den rumdragt? Du burde have nattøj på. Gustav elsker alt, der har med rummet at gøre. Gustav, tag din rumhjelm af, hvis du vil drikke din mælk. Sengetid, små børn. Om natten kan Gustav godt lide at lytte til sin rummobil. Ikke rummet igen. Det er altså kedeligt. Rummet er ikke kedeligt. Det er fuld af stjerner. Jeg kan ikke se noget som helst. Det er alt for mørkt. Det er lettere at se stjernerne udenfor. Kan vi ikke gå udenfor nu? Gurli, I har jo nattøj på. Måske, hvis I tager jeres frakker ud over nattøjet, kan vi gå udenfor bare denne ene gang. Hurra! Fri.
Far Gris, hvorfor ligger du egentlig på jorden? Det er den bedste måde at kigge på stjerner. Se på de der små stjerner. Forestil jer, at I forbinder punkterne. Den kaldes Karlsvognen. Ja, yeah. Og de to stjerner for enden peger mod Nordstjernen. Wow! Nordstjerne, Nordstjerne, er du langt fra vores hus? Kan man køre dig ud i bus? Nej, Gurli. Stjernerne er alt for langt borte. Er de længere borte end stranden? Ja. Men de ser meget større ud i et teleskop. Har vi et teleskop, far Gris? Nej, men bedstefar Gris har et rigtig godt teleskop. Kan vi ikke tage over til bedstefar Gris nu? Det er alt for sent. Måske kan vi gøre det bare denne ene gang, far Gris. Mens far er på arbejde, kan vi gøre alle hans fødselsdagsoverraskelser klar. Først laver vi fars fødselsdagskage. Vi starter med smør, sukker og mel. Så tilsætter vi et æg. Og det vigtigste af alt, chokoladestykkerne. Mor Gris laver en chokoladekage. Far Gris elsker chokoladekage. Så skal jeg røre rundt. Mor, må jeg godt røre? Ja, Gurli. Gurli elsker at røre. Gustav vil også prøve. Godt, Gustav. Så er den vist rørt. Sådan. Der er fars fødselsdagskage. Nu skal vi bare bage den i ovnen. Mor, må jeg godt slikke skeen? Ja, du må slikke skeen, og Gustav må slikke skålen. Gurli og Gustav elsker chokoladekageblanding. Stakkels far Gris. Han går glip af alt det sjove. Mor, må jeg godt ringe til far på arbejdet og sige tillykke med dagen? Det er en rigtig god idé, Gurli. Det her er kontoret, hvor far Gris arbejder. Hallo, det er Kanin her. Må jeg godt tale med far Gris, tak? Det er til dig, far Gris. Det lyder vigtigt. Hallo, det er far Gris her. Tillykke med fødselsdagen, far. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak, Gurli. Kom ikke for sent hjem, far. Farvel. Farvel. Tillykke med fødselsdagen, far Gris. Mange tak. Vi mangler at lave én ting til, før far kommer hjem. Ja, fars fødselsdagsoverraskelse. Gustav, husk nu, det er en hemmelighed. Herr Zebra ser fjernsyn. Det er bedre. Jeg så altså det der. Men det var en smule kedeligt, far. Nå, men far Zebra går i seng nu. Han skal tidligt op for at dele post ud. Udmærket, mor Zebra. Bliv ikke op for sent. Godnat, mor. Gurli og hendes venner kravler ned i deres soveposer. Saras tvillingesøstre Susi og Sanne vil også være med i pyjamaspartiet. Pyjamaspartiet er altså kun for store piger. De er så søde og så små. Kan de så ikke blive? Okay, men I må love, at I holder jer vågne. Det lover vi. Wow, der er et klaver. Jeg går til klaver. Hør bare. Lys nu, lille stjerne. Må jeg ikke prøve? Og mig. Lys nu, lille stjerne. Langt deroppe, lille stjerne. Shh. I skal være stille. Far Zebra kan ikke sove. Kravl så ind i jeres soveposer, tak. Hvad gør vi så nu? Til pyjamaspartier, der er der altid en midnatsfest. Hvad en midnatsfest? Vi spiser ting. Hemmeligt. Jeg ved, hvor der er mad. Men vi skal være meget, meget stille. Shh, Frida. Shh, Gurli. Stille. Gurli og Gustav har fundet en mudderpyt.
Gurli og Gustav elsker at hoppe op og ned i mudderpytter. Mig først. Wow! Det er så koldt, at mudderpytten er frosset til is. Den er meget glat. Det er altså ikke sjovt. Her kommer mor Gris og far Gris. Åh, godt! En mudderpyt! Far Gris elsker at hoppe op og ned i mudder. Stop, far Gris! Det var lige ved. Godt, at jeg har sådan en god balancesans. Far Gris, mudderpytterne er frosne i dag. Vi kan slet ikke hoppe i dem. Skidt med det. Lad os fodre ænderne med noget brød. Hurra! Gulli og Gustav elsker at fodre ænderne. Hej, ænder. Vi har noget brød med til jer. Ænderne kan godt lide brød. Det er så koldt, at søen er frosset til is. Isen er meget glat. Undskyld, vi griner, fru Han. Men det så altså meget sjovt ud. Nu begynder det at sne. Sne! Gurli og Gustav elsker sne. Gustav, lad os fange snefnugtene. Gurli og Gustav fanger snefnug. Gustav har fanget et snefnug. Gurli har fanget et snefnug. Trækker man vejret ind og puster. Bable. Godt. Så er det din tur. Dyp pinden i sæbevandet. Tag den op. Træk vejret ind. Og pust. Gustav puster alt, hvad han kan. Men han løber tør for luft. Achoo! Gustav, du puster ikke kraftigt nok. Jeg tror, jeg ved, hvordan Gustav kan lave bobler. Døb pinden i sæbevandet. Tag den op. Og vift med den. Bobler! Og det er endnu bedre, hvis man løber. Vent på mig! Jeg elsker bobler. Åh nej, nu er der ikke mere sæbeboblevand. Mor, far! Der er ikke mere sæbeboblevand. Bare rolig, Gurli. Jeg har en idé. Mor Gris, find lige en spand til mig. Ja vel, far Gris. Gurli, henter du sæbe? Ja vel, far Gris. Gustav, hent min gamle tennisketcher. En spand? Noget sæbe? En tennisketcher? Hvad mon far Gris har fundet på? Først skal jeg bruge noget vand. Og så noget sæbe. Og nu tennisketcheren, tak. Mange tak. Er I parat? Wow! Far Gris har lavet sit eget sæbeboblevand. Nu skal der leges. Emilie, kunne du tænke dig at lege udenfor med de andre? Ja, tak. Er der nogen, der vil vise Emilie, hvor vi leger? Ja, fru Gazelle. Gurli og hendes venner leger ude på legepladsen. Sikke en larm, de kan lave. Lad os se, hvem der kan larme mest. Okay, jeg begynder. Squeak, squeak. Det var ret højt. Nu er det Sara Zebras tur. Og Frida Får. Og Herluf Hund. Det var virkelig højt. Min tur. Min tur. Nej. Min tur. Gurli larmer mest. Ved
du ikke prøve, Emilie? Jeg ved ikke rigtigt. Prøv nu bare. Okay, jeg prøver. Du godeste. Det var højt. Wow. Wow. Gør det igen. Emilie er ikke generet længere. Emilie, kunne du tænke dig at være med til at lege min yndlingsleg? Hvad er din yndlingsleg? At hoppe rundt i mudder. Det er også min yndlingsleg. Gurli elsker at hoppe i mudder. Emilie elsker at hoppe i mudder. Det ser sjovt ud. Juppi! Fru Gazelle elsker at hoppe i mudder. Alle elsker at hoppe i mudder. Isvafler! Isvafler! Det er frøken Kanin, issælgeren. Goddag, mor Gris. Goddag, frøken Kanin. 4 isvafler, tak. Tak, frøken Kanin. Gustav, du har jo glemt at lukke døren. Nu er Polly nok flået væk. Bare rolig, Gurli. Jeg er sikker på, at Polly stadig er derinde. Øv, Polly er her ikke. Åh. Vi har mistet Polly. Nu bliver bedstefar og bedstemor meget kede af det. Vi kunne prøve at kigge ud i haven. Se, hvad er det? Hvad er det, mor Gris kan se ude i haven? Det er Polly! Hurra! Men far, hvordan skal vi mund for Polly ned fra træet? Bare rolig, Gurli. Jeg skal nok redde Polly. Kom så, Polly. Kunne du tænke dig en kop te? Nej. Polly er fløjet højere op i træet. Nej. Forsigtig, far. Pas på, at du ikke falder ned fra træet, ligesom du plejer. Bare rolig, Gurli. Jeg skal nok være forsigtig. Kom så, Polly. Fuglefrø! Hvor skal Gustav nu hen? Gustav har hentet Pollys fuglefrø. Polly elsker at spise fuglefrø. Gustav har fået Polly ned fra træet. Hurra! Hvad er det for en lyd? Far Grises mobiltelefon ringer. Hvad? Hallo? Bedstemor Gris. Hallo, far Gris. Er alle klar? Ja, far Gris. Så kører vi. Dinosaurus! Gustav har glemt her dinosaurus. Gustav, du må passe bedre på her dinosaurus. Dinosaurus! Er alle fuldstændig sikre på, at der ikke er noget, vi har glemt? Ja, far Gris. Teddy, jeg har glemt Teddy. Hvor har du lagt Teddy? Jeg tror, den er på køkkenbordet. Gurli, du må altså passe bedre på Teddy. Teddy! Så prøver vi igen. Er alle klar? Ja, far Gris. Vi kører nu. Det er her, de skal spise. Så er vi her. Hurra! Jeg elsker bare det her sted. Og er så stille og fredeligt. Det er så Zebra, hendes far. Herr Zebra. Han er postbud. Goddag, herr Zebra. Har du noget post med til os? Nej, ikke i dag. Det er min fridag i dag. Nej. Nej, vi skal på skovtur. Det skal vi også. Hør her. Skal vi ikke lave en stor frokost? Ja! Yeah. Sikke en dejlig skovtur. Må mig og Gustav ikke godt gå fra bordet og lege lidt med Sara? Jo, Gurli. Sara, jeg har taget Teddy med. Jeg har min abe med. Din saurus. Jeg har en legetøjsmadkurv. Skal vi ikke lege skovtur? Det er ænderne. De dukker altid op, når vi er på skovtur. Wow.
Forstørrelsesglasset får Gustavs øjne til at se meget store ud. Nu mangler detektiverne bare et mysterium, der skal løses. Jamen far, hvad er et mysterium? Et mysterium er noget, detektiver er gode til at løse. Som at finde ting, der er blevet væk. Jeg har det. Vi kan finde Gustavs legetøjsdinosaurus. Den bliver bare altid væk. Dinosaurus! Her dinosaurus er ikke blevet væk. Nå, hvad så med dine briller, far? De bliver også altid væk. Ikke i dag, for jeg har mine briller på. Det er altså snyd. Der er slet ingen mysterier. Skal jeg ikke lave et mysterium til jer? Jo, tak. Far Gris vil lave et mysterium. Godt. Hvad er der på bordet? Den lille fisk, Teddy, en æsketrøl og her dinosaurus. Det er rigtigt. Se nu godt efter og prøv at huske tingene. Den lille fisk, Teddy, æsketrollen og her dinosaurus. Har I kigget nu? Ja. Okay. Så skal I lige gå udenfor et øjeblik. Jeg kalder på jer, når jeg er klar. Jeg synes, det lyder som om far går ovenpå. Og nu lyder det som om, han kommer ned igen. Sådan. Nu må I godt komme ind igen. Der er forsvundet noget fra bordet. Kan I se, hvad det er? Her dinosaurus er der. Den lille fisk, æsketrollen. Men hvem mangler? Teddy! Nemlig! Teddy er væk. Det var flot, Gurli og Gustav. Det var da ikke noget særligt, mor. Vi er berømte detektiver. Som sagt, så smider jeg frøene på jorden. Det er en lille fugl, der spiser bedstefars blomsterfrø. Hey, lad mine frø være! Nå, så forstår jeg bedre, mine frø forsvandt. Ned i den lille fugls mave. Nu er der to små fugle, der spiser bedstefar Grises frø. Se! Væk! Væk! Hvad er det for en larm? Bedstemor Gris, fuglene spiser alle mine blomsterfrø. Så vi er alle fuglene væk? Det kan der aldrig svare sig. De kommer bare tilbage igen. Se! Vi har brug for et fugleskræmsel. Hvad er et fugleskræmsel? Et fugleskræmsel er en mand af strå, der skræmmer fuglene væk. Det var en god idé, bedstemor Gris. Jeg laver et. Kom alle sammen. Farvel, små fugle. Nu går vi hen og laver et fugleskræmsel. Det her er bedstefar Grises haveskur. Herinde er alt, hvad vi skal bruge til et fugleskræmsel. Først skal vi bruge to pinde og noget snor. Det finder vi. Gurli har fundet nogle pinde, og Gustav har fundet noget snor. Godt. Jeg binder pindene sammen, så danner de kroppen. Bedstemor Gris har fundet noget strå og en gammel sæk. Det er fint. Jeg putter stråene ned i sækken, så har vi et hoved. Nu skal fugleskræmset bare have tøj på. Her er noget gammelt tøj. Gustav har fundet en kjole. Skøre Gustav, her fugleskræmsel vil da ikke have kjole på. Gurli har fundet en frakke. Her er parken. Så er vi her. Mor, hvorfor er alle bladene røde og gule? Fordi det er efterår, Gurli. Om efteråret bliver det koldere, og bladene skifter farver. Det blæser ret meget. Lad os spille bold, så vi kan holde varmen. Min tur. Det var ikke meningen, den skulle den vej. Vinden blæser bolden afsted. Bolden er landet ude i søen. Mon ikke jeg kan nå den med den her pind. Du har den næsten, far. Pas nu på, far Gris. Bare rolig. Jeg har den næsten. Wow. Far, er vandet ikke iskoldt? En lille smule. Vinden har blæst bolden op af søen. Det var heldigt.
Ja, det var virkelig heldigt. Nu blæser det endnu mere. Hold på jeres huer. Åh nej, vinden har blæst Gustavs hue af. Bare rolig, Gustav. Far Gris skal nok fange din hue. Skynd dig, far. Se, den er oppe i det lille træ. Jeg må hellere kravle op efter den. Træet kan slet ikke holde til din vægt, far Gris. Jamen, hvordan får vi så fat i Gustavs hue? Se her, jeg ryster bare træet en lille smule. Måske skulle jeg ryste en smule hårdere. Det er tid til at gå hjem, og alle forældrene er kommet. Far og mor, vi har lavet en tidskapsel. Far Gris, vil du ikke hjælpe os med at grave et hul? Jo, selvfølgelig. Far Gris graver et hul til tidskapslen ude i børnehaveklassens have. Sådan. Kan vi grave den op nu? Nej, den skal ligge i jorden i mange år. Men så længe kan jeg slet ikke vente. Gurli, du er ligesom din far var, da han var lille. Er jeg? Ja, jeg kan huske, da jeg var hans lærer. Har du været hans lærer? Ja, jeg har haft alle jeres mødre og fædre, ikke sandt? Jo, fru Gazelle. Da jeres forældre var små, lavede de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde. Vi gravede den ned ved siden af et lille træ. Kan vi grave den op? Ja, jeg tror, vi begravede den herovre. Jeg synes, det var et meget mindre træ. Det er jo meget længe siden. Så træet er blevet noget større siden da. Jeg har fundet noget. Det er vores gamle tidskapsel. Hurra! Jeg glæder mig til at åbne den. Træd til side, børn. Ja, vel, fru Gazelle. Hvad har vi her? En gammel tegneserie. Det var min yndlingstegneserie. Et stykke legetøj. Mit yndlingslegetøj. Musik. Min yndlingsplade. Og en meget gammel gulerod. Det er min. Godt fundet på, mor. Og et videobånd med jeres forældre, da de var små. Hvilken overraskelse er der i den her pyt? Der er ikke noget særligt i den her. Der er altid et eller andet, Gurli. Se godt efter. Der er jo noget. Ja, det er en krabbe. Krabben niver bedstefar Gris i fingeren. Au! Slemme, herr krabbe. Se, Gustav. Herr krabbe går sidelæns. Gustav leger, han er en krabbe. Gurli vil også lege krabbe. Vi er slemme krabber. Niu, niu, niu. Niu, niu, niu. Hjælp! Der er to slemme krabber, der prøver at nive mig. Niu, niu, niu. Vi er slemme krabber. Niu, niu, niu. Væk, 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 slemme krabber. Gå hjem til jeres klippepytter. Ja. Lad os kigge i nogle flere klippepytter. Hvad kan I se? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hvad mener du, bedste? Hvis man holder en konkylie op til øret, kan man høre havet. Wow. Jeg kan høre havet. Jeg elsker min konkylie. Gustav, kan du også finde en konkylie? Kylie. Det er ikke en konkylie. Gurli har ret. Det er ikke en konkylie. Gustav har fundet et fossil. Aviser skal i den røde kasse, Gustav. Så, nu har vi samlet nok ting.
Så lad os tage en tur på genbrugsstationen. Hurra! Afsted! Mor Gris har flaskerne. Gurli har dåserne. Og Gustav har aviserne. Er alle klar? Ja, far Gris! Så afsted! Afsted, afsted til genbrugsstationen. Dåser, flasker, aviser. Afsted, afsted til genbrugsstationen. Det her er fru Kanins genbrugsstation. Så er vi her. Hurra! Hej med jer. Goddag, fru Kanin. Har I nogle ting, der skal genbruges? Ja, vi har. Det var godt. Bare fortsæt. Hvad laver fru Kanin? Hun genbruger alle de gamle rustne biler. Wow! Hvem kan fortælle mig, hvor flaskerne skal hen? I den grønne. Det er rigtigt. Og dåserne skal i den blå. Det var godt, Gurli. Gustav vil genbruge aviserne. Okay, Gustav. Du kan tage dig af aviserne. Sådan. Nu har vi vist genbrugt nok for i dag. Ja. Lad os så køre hjem. Hvor er vores bil henne? Gurlis bil er forsvundet. Pas på! Fru Kanin er ved at genbruge Gurlis bil. Gustav elsker sin båd, der kan trækkes op. Mor, gider du trække min båd op? Din båd behøver ikke at blive trukket op, Gurli. Gurlis båd er en sejlbåd. Det er vinden, der driver den fremad. Jeg kan ikke lide min båd. Den kan slet ikke noget. Det er fordi, der ikke er noget vind i dag. Måske skal den bare have lidt hjælp. Jeg puster og pruster og blæser din lille båd afsted. Hurra! Den sejler virkelig hurtigt. Gurli elsker sin sejlbåd. Her kommer Gurlis ven, Frida Får. Hej alle sammen. Hej, Frida. Vi er i gang med at lege med vores båd. Jeg har min speedbåd med. Skal den trækkes op? Nej, den har batterier. Fridas speedbåd kører på batterier. Sikke en god speedbåd. Undskyld, fru Ann. Der kommer Herluf hund med bedstefar hund. Hej alle sammen. Hej, hej Herluf. Min bedstefar har lavet den her juledamper til mig. Det må jeg sige imponerende. Hvordan virker den? Den er dampdrevet. Man skal bare skubbe på det her håndtag. Wow! Sikke en fantastisk juledamper. Her kommer Karina Kanin med sin mor. Hej alle sammen. Hej Karina. Vi er i gang med at lege med både. Jeg vil ønske, jeg havde en båd. Karina Kanin har ikke nogen båd. Klokken er et. Det kommer for sent. Som sædvanligt. Hvordan går det med kartoflerne? Det er ikke helt færdigt endnu. Det er bedstemor Gris. Hallo, bedstemor Gris. Vi sidder fast i en trafikprop. Pyt med det. Vi er også lidt forsinket. Bedstefar overdrevet lidt med kartoflerne. Vi ses om lidt. Staklerne sidder fast i en trafikprop. Jamen, så kan jeg lige nå at hente nogle flere kartofler. Bedstefar Gris. Det her går alt for langsomt. Vi når aldrig frem til bedstefar, bedstemor. Gurli har ret. Vi må prøve en anden vej. Men der er ikke andre hovedveje. Jeg kender en genvej. Farvel alle sammen. Vi skyder lige en genvej. Hej, hej, Gurli. Hallo, Lykke. Mor Gris skyder genvej for at slippe fra trafikken. Det er en meget ujævn genvej. Det her er sjovt. Er du sikker på det her? Stol på mig. Hej, Anna.
Vi skyder lige en genvej. Se, der er hovedvejen igen. Godt gået, mor Gris. Men vi er stadig bag ved Herluf og hans bedstefar. Hej, hej. Velkommen tilbage. Åh, nej. Mor Grises genvej var alligevel ikke så god. Godt. Så er der frokost. Og måske det allervigtigste, kartoflerne er klar. Frokosten er klar, men Gurli og hans familie er ikke kommet endnu. Bedstefar Gris, hallo. Vi er næsten fremme, men trafikken bevæger sig stadig i sneglefart. En meget, meget langsom snegl. Se, Gustav. Der er der en masse mudder. Gurli og Gustav har gummistøvler på. De vil hoppe op og ned i mudderet. Gurli elsker at hoppe op og ned i mudder. Gustav elsker at hoppe op og ned i mudder. Se, verdens allerstørste mudderpøl. Sikke en kæmpe stor mudderpøl. Gurli, Gustav, I skal i bad. Far Gris, mor Gris, vi har fundet verdens største mudderpøl. Ja, det kan jeg se. Hurtigt, skynd jer ind i bad. Må vi ikke godt lege lidt mere udenfor? Nej, nu skal I bad. Er I ikke blevet søvnige nu, unger? Nej, far Gris. Vi er overhovedet ikke den mindste smule søvnige. Det er muligt, at Gurli og Gustav ikke er søvnige, men det er jeg. Også jeg. Gurli og Gustav skal i bad, inden de kommer i seng. Gurli elsker at plaske. Gustav elsker at plaske. Gurli og Gustav kan begge to godt lide at plaske. Så ikke mere plaskeri. Nu skal I tørre sig i nattøjet. Må vi ikke godt blive lidt længere i badet, hva, mor Gris? Badetiden er forbi. Nu skal I have børstet tænder. Gustav og Gurli skal have børstet tænder, inden de kommer i seng. Okay, så er de vist blevet børstet. I seng med jer? Nej, jeg tror, vores tænder trænger til at blive børstet lidt mere. Når I nu har lagt jer, læser far Gris en historie. Hurra! Trækker man vejret ind og puster. Bable! Godt, så er det din tur. Døb pinden i sæbevandet. Tag den op. Træk vejret ind. Og pust. Gustav puster alt, hvad han kan. Men han løber tør for luft. Achoo! Gustav, du puster ikke kraftigt nok. Jeg tror, jeg ved, hvordan Gustav kan lave bobler. Døb pinden i sæbevandet. Tag den op og vift med den. Bobler! Og det er endnu bedre, hvis man løber. Vent på mig! Jeg elsker bobler. Åh, nej. Nu er der ikke mere sæbeboblevand. Mor! Far! Der er ikke mere sæbeboblevand. Bare rolig, Gurli. Jeg har en idé. Mor Gris, find lige en spand til mig. Javel, far Gris. Gurli, henter du sæbe? Javel, far Gris. Gustav, hent min gamle tennisketcher. En spand? Noget sæbe? En tennisketcher? Hvad mon far Gris har fundet på? Først skal jeg bruge noget vand. Og så noget sæbe. Og nu tennisketcheren, tak. Mange tak. Er I parat?
Far Gris har lavet sit eget sæbeboblevand.